var fordi, jeg skulle lige servicere billetter og sådan noget, så satte jeg lidt af de her billetter. Jeg har slet ikke først. Prøv at se, og det bliver ved nu, Christian. Christian, prøv at se. Prøv at finde dig. Prøv, Christian. Der kommer stadig mennesker gående derovre. Der er også mange lejligheder, der ligger helt nede. Det gør jeres jo også, ikke? Men I har alligevel afstand ud til det, hvor folk går. Ikke? Nu har jeg lige